I dag er en festdag. København har fået et nyt teater, og det sker ikke hver dag. Prøv at se, hvor flot den er. Her er hun. Liva 2. Nu ligger hun i Nyhavn, og nu skal jeg ned og sige tillykke. Dames Liva. Fagmændene bag dette fantastiske projekt. Kan I sige tillykke til Liva? Liva, som har fået en ny båd nede i Nyhavn. Ja. Tillykke med det! Her fra Strudelsee Sanatoriet. Happy boat tour!